hvor det smager godt. Velkommen tilbage til min channel. I dag er dagen, hvor vi simpelthen skal begynde at lave den her is, som desværre først bliver færdig i morgen, fordi den lige skal stå i fryseren i 24 timer. Jeg har simpelthen gjort klar til at skulle lave det her. Og som jeg sagde i min tidligere video, så er det min yndlingsis, som er hindbærsorbet med lime. Så det tror jeg bliver rigtig, rigtig lækkert og lidt spændende at skulle lave på den her nye creamy ninja. Og herover stadig ikke helt pakket ud. Til den her sorbet, der skal vi bruge 400 gram friske hindbær, saften af en lime, 100 ml vand, skallen af en lime og agavesirup. Og jeg har simpelthen valgt at lave en lille smule om på den her opskrift. Så i stedet for friske hindbær, har jeg købt nogle frosne hindbær. Dem, der er en lille smule hysteriske, så har jeg kogt dem. Bare roligt, så vi ikke får alle de her pesticider og hvad der nu ellers kunne være i sådan noget. Og i stedet for agavesirup, så bruger jeg honning. Opskriften, den har jeg fundet på noget, der hedder ice-creamy.com. Der er en masse gode opskrifter derinde. Det kan I bare gå ind og kigge på, hvis I har lyst. Så det er faktisk bare at komme i gang. Jeg har valgt at bruge den her fine OBH Nordica, som kan blende alle de her ingredienser sammen. Bagefter kan vi så putte det ned i en af de der små pints beholdere, som skal ind i fryseren. Let's get to it! Så må vi jo se, hvordan det er blevet. Smooth. Det ser vel meget fornuftigt ud. Det ligner jo ret lækker smoothie. Jeg har glemt limeskallen. Man kan lige smooth-smage. Haps, siger jeg bare. Nu skal det jo så bare herover i, og så ind i fryseren. Ups. Max fill. Og det er vist lige præcis der, vi er. Au. Jeg tror, det her det er noget nemmere at gøre med en hel lime. Så bare det er synd ikke at bruge skallen på den her. Og bare roligt, de er økologiske og derfor usprøjtet. Jeg lige redde det her. Den nyslebede bordplade. En lille smule mere honning. Jeg tror faktisk, den er helt tip-top. Det sidste, der jeg gør i dag, er at tage det her fine lille låg og bare lige klikke på. Og så bare smide den i fryseren. Nej. Prøv lige igen. Ind med den. Nu se, om vi kan lukke den. Så skal den bare stå derinde de næste 24 timer. Så det betyder, at det er i morgen, jeg kommer til at kigge på den næste gang. Så lige nu står den bare på oprydning. Så det er jo den næste dag. Det bliver spændende det her. Vi må se om jeg kan få det hele til at du. Så ben den har stået på frys hele natten. Skal vi se hvad det kan blive til? Det kunne være at jeg skulle finde manualen til den her. Ikke noget der. Okay. Det kunne faktisk være lige til, men det er meget godt at læse den først. Alt det her skal lige af. Ui. Så er der også lige en lille fin manual her til hvordan det hele virker. Lige her der er i fokus. En lille pen. Den der hedder Paddle Edge. Den skal man så dreje for at kunne få lov til at så åbne den her ende. Og så skal den her lad os se at få det startet. Ellers så smelter det her bare igen. Den her skal herned. Like a glove. Klik. Nu bliver det spændende.
Kan jeg vide, om jeg bare skal trykke på den her? Det tog lige over et minut. Bliver det spændende at se, hvordan det ser ud indeni. Det er the moment of truth, det her. Shit, det ser lækkert ud. Så har vi simpelthen bare sorbet her. Taste of... oh my god, det er smooth. Skål. Ja tak. Det må jeg nok sige. Det var overhovedet ikke dårligt. Det kan jeg godt anbefale. Hvis man kan holde ud, at den lige larmer i det her 1,5 minut, eller hvor meget det nu er. Jeg ved ikke, i forhold til de andre. Hold op, hvor det smager godt. Her har vi aftenens dessert. Jeg kan så ikke lade være med at spise det. Så nem at pakke ud. Sådan der. Nem at sætte op. Nem at have med at gøre. Det eneste, jeg tænker, bliver lidt svært, det er det her med, hvad hvis nu jeg får lyst til is en aften, og ikke har sat noget i fryseren dagen før. Så kan man ikke lave is. Men i forhold til, at det kun tager 1,5 minut, fra man tager den her bøtte ud af fryseren, og sætter den i maskinen, til at man har is. Kæmpe win. I forhold til rengøring, så er det også dejligt nemt faktisk. Det er basically bare at tage den her, og så den, der hedder Paddle Latch, skal man så bare lige klikke på. Så kan man tage den her propel ud, og skylle den. Og det samme med låget. Så bliver det vist ikke meget nemmere. Skal du også have lov til at smage bare en lille smule? Så her. Og hvis man så tænker, at i dag ikke lige er dagen til at spise en hel pint is, men man hellere vil gøre det i morgen, så kan man jo snilt bare lige putte låget på og fyre den i fryseren. Tak fordi I så med. Jeg vil gå ind og nyde den her. Altså, det smager eddermame godt. Hyg jer derude, til vi ses næste gang, hvornår det så end bliver.